Velkommen til 360 Gæld. Mit navn er Jesper Sidenius. I de næste 3 minutter vil jeg fortælle dig, hvordan du på 5 år kan slippe af med uoverskuelig gæld. Fra personlig erfaring kan jeg love dig, at hvis du intet gør, vil usikkerhed, lappeløsninger og familiebekymringer fortsætte uforandret. Hvad enten din gæld stammer fra virksomhed, KS, skilsmisse, tab på fast ejendom, investeringer eller forbrugslån, er løsningerne ens. Overblik, genopbyg tillid og få en samlet løsning, der tager udgangspunkt i din økonomi. For at lave en samlet løsning er det afgørende at demonstrere overblik i form af en opdateret kreditoversigt, budget over indtægter og udgifter, og her anbefaler vi at tage udgangspunkt i statens takster for gældssanering. Årsagen er, at her kan man beregne, hvad du med et objektivt beskeden forbrug har til års til at betale dine kreditorer. Og endelig vil en detaljeret gennemgang af dine kreditorer også afsløre, om der er et eller flere lån, der er forældet. Hvis ikke dine kreditorer har tillid til dig, ja, så kan selv de bedste argumenter og budgetter aldrig få en aftale på plads. Derfor skal du være åben og ærlig om alle forhold, også selvom det på kort sigt stiller dig dårligere. Det typiske problem, hvis løsningen ikke er samlet, ja, det er, at man forhandler kreditorerne enkeltvis, hvorved der opnås en lidt lavere ydelse, men det er ikke holdbart, hvis ydelserne sammenlagt betyder, at der ikke er råd til mad, og renterne betyder, at du bare løber på stedet. Løsningen er at tage dit budget, dit rådighedsbeløb, og lad det danne grundlag for din samlede løsning. Det tager i gennemsnit et halvt år at få en aftale på plads med kreditorerne, men jeg kan love dig for, at det er arbejdet værd. Indtast dine data herunder, så får du en gratis og uforpligtende analyse af dine muligheder for en endelig løsning. Jeg håber, du bliver inspireret til at få gjort noget ved din situation allerede i dag.